I denne video vil jeg vise, hvordan vi adskiller et SRAM S7-gears nav, og hvordan vi samler det igen bagefter. Først skal vi have løsnet vores to møtrikker, så jeg tager min Konus 22-nøgle og min 17'er fastnøgle og løsner. Jeg afmonterer herefter bremsearmen. Her har vi så et kugleleje. Bremsecylinderen. Herefter afmonteres navhylstret. Og her har vi så vores løsefjeder, den er monteret forkert i dette nav. Jeg vil nu afmontere vores låseskive og afstandsskive. Her har vi bremsekonusen med vores friktionfjeder og vores lavgaspaler. Jeg afmonterer nu vores planetjusholder, hvorpå vi har planetjus. Det er vigtigt på SRAM S7-gears nav at tjekke i planetjusholderen, om der ligger en afstandsskive. Den skal være der, og det er det, jeg tjekker her. Efter er det solhjulen, der skal afmonteres. Her har vi det lille solhjul. Her har vi det mellem solhjul. Her er det sidste solhjul, som er det store solhjul. Jeg vender aksen for at fortsætte på modsat side. Jeg tager nu min 17'er fastnøgle for at afmontere vores legekonus. Her har vi så vores legekonus. Herefter afmonteres vores lange tynde fjeder. Her har vi vores griber, hvorpå vi kan se, der er monteret kugleleje. Her har vi så vores brede fjeder. Jeg afmonterer her det sidste kugleleje. Nu afmonteres tandkransen med vores kobling. Her kan vi se vores højgearspaner. Det er dem, jeg rører ved her. Og så har vi tænderne, der går i indgreb med planetjulene. Det her, det er koblingen. Nu er vi nået helt ind til aksen. På aksen har vi en påmonteret stram fjeder. Inden i selve aksen, der har vi to skubbeklodser og en fjeder mere. Jeg vil nu samle navet igen. Først så tager jeg vores tandkrans og vores kobling for så at samle det, inden jeg påmonterer det på aksen. Derefter tager jeg den lange tynde fjeder, den skal placeres ned over aksen midt på koblingen. Derefter den brede fjeder, der skal placeres yderst på koblingen. Så er det tid til kuglelejet. Her er det vigtigt, at kuglerne vender nedad mod tandkransen. Jeg monterer her griberen. Her er det vigtigt, at tænderne på koblingen og indhakten i griberen passer sammen, og den kan køre frit. Nu vil jeg montere vores legekonus. Den skal efterspændes med en 17 fastnøgle eller 17 konusnøgle. Den må ikke overspændes. Jeg vender nu aksen for at montere på modsatte side. Nu skal vi have monteret vores solhjul. Vi starter med det store solhjul. Det var det, jeg tog af til sidst. Herefter monterer jeg det mellemste solhjul. Det er vigtigt, at solhjulene kommer korrekt ned over aksen. Herefter monterer jeg så det lille solhjul, som var det første solhjul, jeg tog af. Så skal vi have monteret vores løsefjeder, som var monteret forkert, da jeg adskilte navet. Før vi kan montere vores planetjusholder, er vi nødt til at bruge vores centreringsværktøj. Hvis vores planetjul ikke er centreret korrekt, vil gearnavet gå træt, og det vil betyde, at hvis vi cykler, så vil tænderne på vores planetjul og på vores solhjul knække. Centreringen foregår ved, at vi har markeringerne på vores planetjul og på vores centreringsværktøj. De skal glide lige ned over hinanden, som det gøres her. Nu er vi næsten klar til at montere vores planetjusholder. Vi skal dog lige have vores afstandsskive ned i. Den har vi her. Det kan godt være lidt svært at få vores afstandsskive til at sidde perfekt første gang. Vi påmonterer planetjusholderen med vores centreringsværktøj på. Når planetjusholderen sidder rigtigt, kan vi tage centreringsværktøjet væk. Nu monteres vores afstandsskive og vores låseskive for at holde planetjusholderen på plads. Bremsekonusen med vores friktionsfjeder og lavgearspaler bliver nu monteret. Og så skal vi have vores navhylster på. Vores højgearspaler og lavgearspaler vil have indgreb med navhylsteret. Når vi monterer vores bremsecylinder, som ses her, så er det vigtigt, at den vender med indhakken nedad, så friktionsfjederen kan udvide den. Her har vi så det sidste kugleleje. Her er det vigtigt, at kuglerne vender nedad. Og så skal vi have vores bremsearm på. Nu skal vi have monteret vores to
kontramøtrikker. De skal spændes. De må ikke spændes for meget, så navet går stramt, men de må heller ikke være så løse, at der er slør i navet. Jeg bruger nu min Konus 22 nøgle og min 17 fast nøgle til at spænde kontra. Nu har vi så fået spændt kontramøtringer rigtigt, og vi har fået samlet navet.